Jeg er på den. Hvad så? Prøv lige at hjælpe mig derop, mand. Hvad så? Ej, jeg fik lige en anden en derop. Jeg tror, det, hvis man hopper samtidig, så kan man sådan næsten booste til hinanden derop. Ja. Det bliver så kommer man lige op på helikopteren, hva'? Det bliver et lortegame, det her. Det er allerede lort. Kan du stave til en bøger? Lort. Nå, hvorfor? Ja. Skal I bare køre ned i det der fucking... Ja. Nabo. Lad os. Plejer bare. Der er en copcar. Jamen, skal vi ikke lade de andre tage? Den er ret lang. Den er lige... Der er en copcar lige midten der. Den går efter. Jeg vil se, om der er andre efter mig. Jeg er nede. Jeg er næsten nede. Seriøst? Jeg er landet nu. Men jeg kan se, du... Jeg har copcaren. Jeg kan ikke se andre end dig. Jeg har... Jeg kommer bare over til dig. Ja, jeg har dobbelt over her. Kommer du ud? Ja, skal jeg lige tage din her... Jeg looter den lige færdig. Jeg har kommet af et eller. Jeg har ikke nok plads. Nå, jeg er kommet ud. Ja. Jeg har en af jer til dig også. Med 60. Skal vi gå på hånden? Hvad er det? Jeg tænker, vi skal væk herfra. Tror du ikke? Jeg så bare ikke andre, der landede. Så du andre? Jeg så heller ikke så mange, der landede her. Der er heller ikke nogen indtil videre. Nej. Vi er godt sat, og så bare gå efter looter. Ja, men så kører... Jeg skal hvor vi skal køre. Den der copcar, der er heller ikke nogen, der tager den. Der er ikke nogen, der lander her. Fint. Vi lander efter vi tager det hvide hus. Ja, du kan tage nøglen derovre. Ja. Der er ikke nogen, der har landet her. Nej, overhovedet ikke. Det er for vanvittigt. Prøv at se, det er det der jeg mener. Prøv at se, nu kørte den bare frem mig. Jeg har en af jer. Jeg har to. Jeg tror det lige meget. Jeg tror hurtigt, vi kan finde. Jeg kan finde en. Så dropper jeg bare lige den. Nej, jeg kan ikke få en. Det er okay. Går du så dobbelt AR, eller? Ja, det tror jeg. Jeg har også en AR nu, nemlig. Okay. Har du hjem? Ja. Så jeg kører dobbelt AR shotgun lige nu. Okay. Det må da give nogle frags. Altså. Det kan det godt. Hvis ikke det kan give frags, så er det da min egen skyld. Vi kan også prøve at lave en strategi, hvor du hvor jeg hopper ud af bilen først, og så kører du videre. Så prøver jeg at tagge nogle af dem, og så kører du op og shotgunner dem. Ja, den har jeg faktisk gjort. Ja, shotgun op. Ja, så kører jeg sådan om på den anden side og gør det. Ja, præcis. Så hvis jeg hopper af ved en eller anden sten eller sådan noget, og så står jeg bare og tager nogle skud og gemmer mig bag stenen. Ja. Så kører du om bag ved dem og knipper dem bagfra med en shotgun. Lige op i deres numsel. Numsel? Lige op i numsel. Der er slet ikke nogen, der er landet der. Hvad sker der? Nope. Det er godt nok uvandt. Ja, der plejer at være fucking krig her. Ja, for sindssygt. Altså, det er jo ikke bare krig, det er jo... Det er bare masse mor. Ja. Ja, vi er ovenikøbet mega tæt på safe zone. Ja. Hvad sker der? Vi har bare fået... Folk kan bare tænke, nej, det behøves det ikke. Ja. Alt det der free loot, der bare er over det hele. Nej. Det kan jo godt være, at de bare er nede i den anden ende af byen. Det skal vi jo ikke kunne sige. At de bare render rundt og looter fra bagsiden. Ja. Jeg har til makeshift. Okay, nice. Jeg har ikke noget... Har du military backpack? Ja, jeg har også... Jeg mangler kun hjelme til... Jeg har virkelig mange hjelme. Okay. Så jeg har sådan 4 ekstra. Ja. 5 ekstra. Jeg kører AR og Magnum og AK. Okay. Jeg har ikke fundet nogen AK, men jeg har noget Magnum til det. Så. Noget Magnum. Sådan rimelig meget Magnum. Nå, jeg er ved at være godt lootet egentlig. Jeg tror, jeg tager et par huse mere bare for at se. Jeg kan da finde laminated. Ja. Men jeg tror bare, at man skal passe på ikke at riske den for meget herinde.
Ja. Nå, jeg tager lige et sidste hus, så er jeg on my way. Ja. Jeg forstår ikke, de overhovedet gider at lave melee weapons. Nej. De kunne godt lave melee weapons, one kill eller sådan noget. Eller one shot. Ja, eller bare to. Eller 80 liv eller sådan noget. Ja. Det var der ikke nogen, der ville blive sådan sure over, tror jeg. Nej. Det eneste, man kan sige, er, at hvis du spawner, så er det næsten bedre at tage et melee weapon, end det er. Ja, end at tage en pistol? Ja. Ja, true. Så gør det bare pistolerne fucking useless. Nå. Ja. Jeg tror, jeg har hvis man kan holde dem på afstand. Bare løbe væk fra dem, mens man skyder. Det er godt nok. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke det. Jeg ved ikke det. Men ja, det vil være ret OP, hvis man bare kommer bagfra og bare tæver en. Ja. 2 skud, eller 2 slag. Jeg ved ikke, hvor meget de fylder. Men jeg kunne forestille mig, at de fylder sådan 300 eller sådan noget. Ja. En laminate fylder jo 500. Ja. Så det virker ikke urealistisk, hvis den fylder 3. Nå, jeg har hoppet tilbage til bilen, og jeg har sådan virkelig mange overskud. Okay, jeg kommer. Skal jeg hente dig den her? Skal vi køre en eller to? En, tænker jeg. Skal vi så ikke lige ødelægge den anden? Det er godt. Bare for at være sikker på, at der ikke er nogen, der får den. Bare for at være fucking douche. Hvor mange magnumskud var det? Indtil videre, der har jeg brugt 12, og den gik i flammer. Okay. Men nu skal jeg lige samle mit shotgun op igen, hvis jeg kan finde det. Jeg synes, der går fucking lang tid fra, den går i flammer, til den rent faktisk springer. Ja. Man kan godt vente et lille stykke tid, så længe der ikke er nogen andre, der skyder på den igen. Ja, hvis de skyder på den igen, den er ikke engang sprunget. Så er man fucked. Men den skal bruge 12 magnumskud, hvis den er helt fresh. Okay. Så hvad skal den? Den skal måske 8 på bilen eller sådan noget. Ja. Fordi den går også i flammer inden 0. Nu må den da snart springe. Kapum! Vi skal nordist til. Jo. Har vi egentlig taget gassen ud af den? Altså sådan... Ja, det havde jeg. Der er i den her, jeg har i på mig. Skal vi tage herfra også? Tjekker du? Vi kan kigge. Tjekke hvad? Nå, der er en gopgar, jeg så ikke. Har du nøgle på dig? Ja. Fuck, jeg lager det her. Så har den nok heller ikke lootet han. Nej, det tænker jeg ikke. Fuck, den bakker langsomt. Og larmer fucking meget. Sidste gang, man jeg bakker. Krydser fingre for, at der er en laminator, så looter jeg lige hurtigt her. Der er A-skud herinde. Okay. Hvis det kunne være noget. Shotgun skulle mangle af det. 25. Nej, jeg dropper min goddammit magnum. Tænker en magnum er nok. Der er fucking også en jeep herom. Hvad vil vi helst køre i jeep eller? Copcar, tror jeg. Så? Ja. Okay. Kæft, vi har mange ting. Det eneste vi mangler, det er sådan medkits og sådan noget. Ja, og armor. Ja, og så når vi har makeshift, men... Det er vildt, vi har snart spillet det så meget, så vi begyndte at være irriteret, når vi kun har makeshift. Kan du ikke huske? Jeg har ikke makeshift. Har du ikke? Nej. Jeg kan lave det til dig, hvis du... Jeg har en laminator. Easy. Jeg tænkte nok, den her politistation skulle nok have en laminator et eller andet sted. Det er en politistation ved den. Ja, det tror jeg. Altså hvis det var duct tape, så kan jeg også lave.
Jeg har 2 duct tape, ja. Okay. Jeg har også sådan en duct tape. Ej, jeg har fandme ikke engang plads til en duct tape. Hvad sker der? Nå, jeg hørte nogen, der kørte rundt. Skal vi... Ja, kom ned nu. Jeg kommer også ud. Jeg har lige lukket 2 bygninger, så... Jeg overvejer lidt om... Jeg har allerede 4 fragments, så jeg overvejer lidt om jeg skal lave en explosive arrows igen. Men på den anden side, så er det også sådan lidt... Ja. Hvor fanden kommer jeg ned hen? Det her. Bare hoppe ud over taget. Der er også nogle vinduer, der er åbne. Ja. Man tager... Jeg har fundet ud af, hvis du bare hopper ned på en bil og sådan trykker virkelig hurtigt ind i den, så tager du... Ja, så kan man undgå at tage skade. Ja. Og hvad var det, du skulle ønske dig? Altså man kan trykke ind i den, inden man overhovedet lander. Kan man godt det? Ja. For jeg har svært ved, når vi to sådan samler en op. Går der sådan et par sekunder fra sådan, du kommer hen til mig, til at rent faktisk komme på. Øj, det er væk, det er væk. Jeg har den. Det er lige før den begyndte at ryge. For der jeg har taget damage, så det er ikke lige der er nogen herovre. Er du klar til at skyde efter dem? Jeg ruller bare op bag ved dem. Ja. Så skyder jeg bare på dem. De er lige her, lige foran os. Ja, vi vender lige til de fight. Skyd. Okay, så er det bare om bag kirken. Ramte du nogen af dem? Det ved jeg sgu ikke. Hvad er det på? Jeg skal prøve det her. Op på banken. Du skal nok lige medkit. Ja, men det eller skulle jeg egentlig også sætte. heal i hvert fald. Så kommer de efter os nu. Nej. Der er nogen, der skyder på pil efter os. Fedt. Skal vi sætte den om bag dem her? Så... ja. Har du healet? Ja, jeg er på 90. Bare hold her. Hold her. Stop. Så kan vi den ene flank, en af os flanker bare hvis der. Fuck, det er fedt at køre med dobbeltlager. Ja. Totalt useless, men... Kommer de ikke, eller hvad? Det tror jeg ikke. Jeg mangler virkelig nogle bandager. Jeg har 1 medkit og 3 bandager. Jeg har 8 bandager. De kommer over til højre der. De kommer der. En af dem ramt. Og jeg kan kun se det. Skal vi køre op til ham? Jeg ved ikke om jeg har lyst. Er du klar? Ja. Se det. Drop mig ved en eller anden sten. Ja, det var drop der højst der. Ja. Går vi ude? Jeg tror bare ikke... Hey, pas på. Til venstre, til venstre. Jeg kan overhovedet ikke se noget. Der er en oppe ved parken til venstre. Så er det dig, der skyder efter ham? Ja. Op på bakken, eller hvad? Ja, han er vest-sydvest. Jamen oven på bakken. Okay, der er en kæmpe fight lige nu. Så er du død. Kommer du tilbage? Jamen jeg kan ikke se nogen. Jeg har kørt op. Men det er ikke den der bakfyr. Nå, men så ved jeg ikke, hvilken bakke det er. Det er sådan en lille bakke. Lille knold. Fuck. Her der er godt nok stejligt. Man skal hente der, det der. Den her har forresten kun 30 liv tilbage. Ja. Den der vej, som jeg kigger nu, der er den. Op på den, altså lige der? Ja, lige der, det var det jeg mente. Den der lille bitte bakke der. Vi kører derhen. Men de har lige fightet. Prøv at køre over til dem. De har lige fightet. Ja, så godt lige der close. De er til... Der er en lige der.
Hvorfor er det vores bil? Ja, den fløj jo videre. Nå, der er en jeep der. Der er en jeep der. Nå, okay. Jeg lurer lige ham her. Hvis han er med, eller bandit, så vil jeg gerne have det. Der kommer der hen. Han har 2 bandage. Ikke mere, hvad fanden laver han? Han har arrows. Det var ham med bilene. Han har arrows. Altså, Ja. kun arrows. Hvad tænker han der på? Der er 2 bodies heroppe også. Ja. Har du en nøgle? Ja. Ja, det har du. 3. Har du lootet bodiesne? Der er bandages på dem. Okay, fordi det vil jeg gerne have. Der er ikke på ham her. Der er et par mere. Ham her, han har 20. Okay, klassisk, for jeg har 3 eller sådan noget. Du skal ind i her, kom. Kom. Ja, fuck. jeg kan ikke komme ind. okay. Lag. Jeg ved ikke, hvad der skete. Han har en fed nok hjemme, ham der. Jeg kan ikke se en skid. Nej, han gjorde. Det er næsten safe zone. Det var 50. Helt alene. Ja, det er sgu. Hvor mange bandager har du nu egentlig? Jeg fører lige en til. Jeg har 13. Jeg er klar. Nå, det var vel en meget god. Vi nakkede ham fuldstændig. Han er altså også bare bug og pil. Ja, Hvordan fanden han kunne vinde en kamp? det jeg ved det ikke. For jeg synes nogle gange, det er svært at kommunikere i det her, synes jeg. Det synes jeg også. Det der med, jeg sagde, der er en oppe på bakken der, og så mente jeg, ikke den store bakke, men den lille bakke der. Ja, det er sgu. Og så kørte du bare fucking langt væk. Og jeg stod bare sådan, fyr, der er 2 lige der. Og jeg var sådan, kom. Jeg har ingen idé om, hvor det er. Nej. Jeg tror også, når man gik. Men det var også dårlig kommunikation for mig også. På den bakke. Der er en kopkar lige her. Ja, skal vi lukke den? Den må altså næsten være ny. Den ser ud som om det er et spawn. Ja, det er et spawn. Skal vi lige tjekke, om der er noget her? Ja. Der er for eksempel allerede 2 medkits. Det er sådan rimelig dejligt lige at få det. Vi burde fylde bilen op med hjelme. Ja, jeg kan lige fyre nogle hjelme i, hvis der jeg har masser. Ja, bare sådan, så man har plads til alt muligt andet. Jeg beholder lige en. Øj, jeg har mistet min armor. 2 stykker. Den tog han måske med en fucking arrow. Nej, jeg ved ikke, hvad han tog den med. Et eller andet sindssygt. Det eneste, jeg mangler, det er duct tape. Jeg har 3 duct tape. Okay, kan jeg få den ene? Ja, men du skal komme ud af bilen først. Ja, jeg skal lige flytte den her. Super. Så har jeg nemlig til at kunne lave en armor til. Jeg smider lige nøgle et eller andet sted her. Den der key vehicle plast ting, den kan kun holde på én key. Ja, det ved jeg godt. Det er derfor, Fandme dumt. ja. Det er spild af plads af 2 keys. Ja, jeg har 3. Men den fylder kun én. Ja, okay. Så det er... Lige så meget som et skud. Nej, et skud fylder 2. Så, altså, jeg kunne have et skud mere, hvis jeg slap af med 2 keys. Ja. Jeg tænker ikke, Tror du overlever? Ja, når man har... Der er 17 tilbage. 45 eller sådan noget. Ja, det går sgu da okay. Ja, ja. Jeg har også til at kunne lave en makeshift mere. Jeg laver den lige med det samme. Så. Ja. Jeg har laminated på. Jeg har ikke... Nå, du har ikke taget skade. Og det var rimelig heldigt, han skød efter mig så. Ja. Jeg tror vi er inde i safe zone. Det tror jeg også. Jeg ved det ikke. Ingen idé. Fuldstændig. Det tror jeg også. Jeg ved det ikke. Ingen idé. Vi kører derhen. Jo, for vi er lige ved vejen. Vejen er lige til vores nordvest. Eller east. Så det er vi. Jeg kiggede hen mod vejen. Og så kom jeg til venstreklik. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke skød. Men jeg havde skudt dig. Det var ret heldigt, det ikke skød. Har du set den hjelm, jeg har på? Den er mega fed. Ja. Er det en, du har købt, eller er det en, du har fundet? Jeg nakkede den fra ham, der dræbt. Jeg tænkte, nej, du får ikke brug for den mere. Nej. Og der er bilen til venstre. Nord-nord-east.
En jeep, de har set os. Hvor fanden? Hvorhen? Under East. Det er den anden vej. Og de er i skoven. Okay, skal vi køre efter den? Er du klar til at skyde dem? De er i skoven. De er i skoven. Okay, hvor skal jeg stige? Skal stenen der, eller sådan noget? Okay, skal vi bytte pladser? Ja. Jeg har et shotgun. Det kan vi gøre. Nej, du skal ud! Bare sådan, så jeg kan hoppe af, så kan du køre videre. Jeg ved ikke rigtig, hvor de er nu. De er kørt videre, de er kørt igennem skoven. Okay. Tror de ser os? De har hørt os. Jeg er ikke rigtig... Hvor er section nu? Nej, vi er stadig i section. Kan du ikke huske, det var her, der var battle? Med biler. Hey, der er en kopkar der. Jeg kom til at gå ud. Jeg gav mig bag stenen her. Ja, kom over og hente mig. Okay, de kørte bare videre. Ja, de gad. Det var ikke meningen, jeg ville gå ud. Det var meningen, jeg ville gå i first person. De gad ikke at tage nogen fight. Nej. Det var meningen, jeg ville gå i first person. Jamen, jeg synes også, nogle gange, der fucker man... Nogle gange, der fucker man rundt i at snakke, når man sådan lige hurtigt. Ja. Jeg vil gå i first person, så kommer jeg til at gå ud. Det er pretty stupid. Til gengæld har vi fucking fuel til at kunne blive ved i dage. Ja, altså, jeg har også 2 fuels på. Jeg har lige fyldt en på, bare lige for sjov. Fordi den fylder fucking meget. Der kunne faktisk godt have været nogen med en dem der. Ja, det kunne det godt. Fordi at der var nogle af dem, der var lukket. De andre er lukket, ja. Skal vi tjekke? Skal vi tjekke? Det er godt. Hey, der er en i. Jeg tror, der er en i. Inde i den der. Inde i hvert fald. Den her. Nej, lige meget, det var en håndvask. Det var en håndvask. Drop the car! Hvorfor er det, når jeg så tager en ny hjem? Hey, den er ikke lootet, den her. Der var fucking medkit. Der er ikke noget af det, der er lootet, det her, tror jeg. Der var bare dør, der var fucking åben. Der er også duct tape. Vidste du godt, man kunne skyde de der? De her barrels der? Ja. Det vidste jeg ikke. Ja. Så jeg den anden dag. Det er sådan explosive barrels, eller barrels jo. Ja. Det er sådan ligesom... Jeg havde bare ikke tænkt, man kunne skyde dem. Alle andre spil. Ja. Men det giver mening. Jeg havde bare ikke tænkt over det. Men lige... nej, jeg skal også tage den. Er der bombefly lige nu? Der er, ja, til venstre for os, der er der loot crate. Ja. Men jeg ved ikke, om vi skal gå efter den. Skal vi ikke lade? Vi dør altid, når vi går efter den. Ja, det gør vi nemlig. Jeg tror ikke, vi er gode nok til at gå efter den skab. Nej. Også fordi vi går efter den først, og så kommer der nogen bagefter og ganker os. Jeg tror, vi har fået fat i den sådan 1-2 gange. Det virker slet ikke sådan nok. Hvor mange medkits har du? 14. Okay. Medkits? 14? Ja. Er det seriøst? Ja. Går du med, eller hvad? Helt godt. Sådan noget, vi kan prøve på. Nej, det var den vej. Der holder en bil lige her. Skal der er nogen inde i den? Der er ikke noget i den her. Der må være nogen, der er døde her et sted, så. Der er loot her. Military. Jo. Shredder den bare lige. Ja. Jeg kigger efter dødsprofi. Det er mærkeligt, de bare har efterladt sådan en der, hvis ikke der er nogen poser. Er det ikke det? Jo. Hvad var det? The gas is coming. Tog du også 3 damage fra den? 4. Der ligger en loot crate lige der. Jeg kan også se den, men... Den er blevet taget, for der ligger en AK lige sådan. Så det har været en sniper. Det har været en fucking sniper. Så er det rigtigt. Der er en, der bare har droppet sin AK på sniper. Ja. Det er så godt først. Så vi skal nok passe lidt på med at holde stille i en bil eller sådan noget. Ja. Hvis vi står stille,
så er man fucking nem at dræbe med en sniper. Ja, lige præcis. Men hvis man bevæger sig, så er man mega svært. Fordi det er lidt samme med deres spil. Så det er næsten umuligt. Der er en bil her. Skal vi køre efter den? Hvorhen? Foran os. Den kørte ned ad bakken. Jeg så den ikke. Men ja, lad os bare chase. Den kører derop på bakken. Jeg tror, der er nogen, der skyder. Efter. Er det dem? Jeg tror, der er nogen. Der er 2 hold her. Der er dem der. Pas på her. Så er der dem der. Øj. Har vi det? Nej, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke. Der er lige foran os. What the fuck? Jeg kom til at ud! What the fuck? Okay, jeg tror bare, jeg skal lade være med at gå i førstepladsen. Det er T, der er førstepladsen. Ja, hvis det ved jeg godt. Men jeg kommer til at bytte om på dem. Jeg får T. De er også meget tæt på dem. Og de vil have en batter, den her. Altså, de skal jo sådan rimelig voldsomt væk for os. Ja. Skal vi lige røse for den gang? Bare på, at de ikke har en sniper. Ja, de kører rundt. Det kunne godt være dem, der har en sniper. De kører rundt jo, så tror jeg ikke. Skal vi køre op til dem? Problemet var, at der ikke ret meget dække deroppe. Der er ikke nogen sten op, vi kan dække os bag. Så skal vi køre igennem træerne. Skal vi gøre det? Sådan højere? Ja, det kan vi godt. Kom højre fra. Ja. Det er ligesom en kører. Så bare sig til, hvornår jeg skal droppe af. Sig til, hvor jeg skal droppe af. Og så chaser du bare efter dem, eller? Ja. Droppe af lidt senere. Men jeg tænker bare, du dropper af der i skovkanten. Ja. Det er ikke safe zone. Det er fordi, jeg sidder lige sådan en gas. Tryk K, hvis der er. Yes. Der er meget godt reddet, hva'? Ja. Så nu kan du få droppe sådan her. Lige her. Jeg droppe. Ja, altså. Der er fire. Deres bil er ilde. Der er bil i bilen. Pas på med ikke at køre for tæt på dem. Du er alene. Jeg dræbte en af dem. Ja, ham der skyder efter mig. Den spreder sig. Har du bil? Er du okay? Ja, men jeg har bare taget meget damage. Er det dig, der skyder efter mig? Jeg skød efter en, der var over dig. Nej, jeg er ikke. Det er mig, der skød efter dig. Hvor er du henne? Jeg er lige bagved dig. What fuck? Hvorfor siger du ikke det? Jeg dræbte ham her. Kom. Gassen kommer, jeg skal bløde. Jeg bløder her. Okay. Det har jeg ikke set. Sådan pænt meget. Jeg dækker dig. Okay. Nu skal vi lige være Kan du ikke bare heal her? Jo. Der er en, der skyder efter mig. Kom ind i. Kom. Jeg kan ikke komme ind i, når du kører. Kør. Jeg bløder stadigvæk, men jeg healer samtidig. Okay, så om bag bakken her, og så heal. Ja. Prøv at se, nu gør den det igen. Det er fordi du... Ja, jeg ved det ikke. Fuck, jeg bløder meget. Hvad sker der? Jeg fløj så nødt til at fucking den tid på måneden, hva'? Ja. Jeg har prøvet 2 meter i dag. Nogen, der skyder efter os. Skud dernede fra os. Skal vi køre ned til ham? Jeg ved ikke, hvor han er. Jeg kan ikke se ham. Jeg har set ham. Er du med? Ej, vi kan igen ramme herfra. Jeg er reload lige. Jeg har faktisk ikke noget armor på. Sådan der. Lav lige Jamen, jeg havde en i backpack. Det synes jeg, det er vildt gerne. Jeg havde en i backpack. Ja. Okay, jeg har set ham. Jeg dropper af her. Ja. Jeg ramte ham 1 gang. 2 gange. Ramte ham 3 gange. Død. Men der er en til. Hvorhen? Lige bag bilen. Han bevæger sig nu. Der er også nogen, der rammer på den anden side. En død. Ja, super. Hvor er de henne? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg skal bare lige væk. Du skal fucking heal, du skal. Ja.
Fuck det er close det her. Jeg kan overhovedet ikke se det. Jeg er ikke ved, hvor tæt de er på at ramme mig. Eller? De er langt væk, de er langt væk. Nå, men hvor tæt de er på at ramme mig. Nå. Fuck, man. Det var en god kill, jeg fik det. Der var en, der tog min armor. Jeg bliver også nødt til at crafte den nu. Jeg tror ikke, de har en bil. Det tror jeg heller. Så er de kommet. Fordi de vidste, hvor low jeg var. Ja. Har du brug for noget? Nej, Jeg har rigeligt. Jeg har alt. Spørgsmålet er bare, at vi er overhovedet ikke i safe zone. Safe zone er nede ved dem. Skal jeg tage bilen og hente dig? Vi er i safe zone. Næsten i safe zone. Ja, jeg ved det, tror jeg. Oh my god. Ramte han lige dig? Jeg skal lige heal. Han ramte mig, ja. Pas på. Jeg holder bare sådan her. Nej, det gør jeg så ikke. De har rimelig godt aim, har de? Ja. Fordi de ramte alligevel mig rimelig hurtigt. Der er nogen, der går efter den fucking loot crate der. Vi kan bare lade dem få den. Fuck dem. Kan du lave en armor? Jeg skal lige lave en armor. Prøv lige at køre tilbage. Jeg har ikke noget armor. Holder bare her, hvis der. Ja. Jeg har en. Det eneste, jeg mangler, det er en nødesvær, det er langt forud der. Kan du se dem? Bare hop af. Det er træet her. Her. Pas på. Jeg Jeg er i gassen, kom tilbage. jeg kommer. Tre. Jeg er stadig i gassen. Jeg er der. Kom. Let's go! Jeg sagde jo ikke fra reception. Ja, okay. Vi er lige ved reception. Nej, ikke rigtigt. Jeg har halvt liv. Det er jeg også. Vi tager skoven her. Ja, pas på, der ikke er nogen i den. Ja. Vi tager ikke. Okay, gassen går. Løb! Kør, der er nogen lige foran os! What the fuck? Vi kører over dit fucking halvliv. Gem dig fucking et eller andet sted her, så vi kan fucking heal. Vi kører hen. Der er et træ. Jeg hopper ud. De hoppede efter os. Jeg tror, det er sniper, når de vælger at køre sådan der. Ja. Jamen, jeg healer lige. Jamen, det gør jeg også. Så var sniperen. Headshot. Var der en, der blev headshot der? Ja, en sniper. Jeg har ikke flere medkits. Vores bil er snart. Jeg har 12. Kan du ikke drop bare 3 eller 4 eller sådan noget? Jeg prøver lige. Der kommer nogen. Til venstre for os. Der ligger 5. Jeg ved. Tak. Fuck, det er en lort, den her. Okay, de er der. Pas på. Jeg har overhovedet ikke set dem. De tager vores bil. Vi skal... Okay. Jeg aner ikke, hvor de er. Okay, så jeg løber om. De står på lige præcis på den anden side af bilen. Eller på den anden side. De kommer efter os nu. Nej, de kører op og tager high ground. De ved, vi bliver nødt til at rykke os. De er kloge nok. De er sgu kloge nok. De ved jo godt, at vi overhovedet ikke er i safe zone. Healer du, eller hvad laver du? Ja, jeg er i gang med heal. Jeg tror i hvert fald overhovedet ikke, vi er i safe zone. Nej, det er vi jo ikke. Overhovedet ikke i safe zone. Den er nord, syd, øst. Den er vest. Ja, vi skal nord. Nej, vi skal vest. Ej, nord. Ja, vi skal lidt nord, ja. Nordvest. Men hvor fanden? Er de bare kørt helt? Jeg ved det ikke. Det kan være, at de sidder og kigger op bag bakken. Du ved, third person. Det tror jeg. Oj. Ja, det gør de. Skal vi begynde at skyde lidt efter mig, hva'? Jeg har ingen idé om, hvad det er. Jeg tog bare sygt meget damage. Har du noget... Kan du lave en armor? Så jeg skulle løbe tør. Jeg har... Ja, men jeg skal bruge en hjelm på den. Jeg har masser af dem. Nå, men altså, han flækker åbenbart bare mit træ. Jeg ved om, hvor han er. De står
til venstre, Ja, lidt til venstre. Fuck, det var et godt hit, det der. Nå, jamen, vi er i top 6. Vi dør først i top 6. Rigtigt. Så jeg prøver at lægge en sten med. Okay, vi er ret fucked nu. Ja, jeg lægger hen til stenen her. Den ene han prøver at tagge med den nu. Jeg søger at komme. Jeg ramte en af dem. Jeg ramte en af dem lige der. Jeg er meget i tvivl om det, og de kører bare nu. Kommer de herind til os? Nej, de er bare kørt. Nej, er vi safe her? Nej, det er vi ikke. Holy shit. Overhovedet ikke. Jeg løber op på bakken. Ja, jeg følger efter dig. Nej, men vi skal ikke den vej. Vi skal over i træerne. Tror jeg. Jeg tror slet ikke, vi er safe her. Vi ender med at komme ind. Jeg skyder deres bil, Jamen, de er fighten med nogle andre. Er du? Jeg ramte en af dem. De er fighten med nogle andre, tror jeg. Ja, jeg så det. Jeg tror, jeg smider mit shotgun nu. Og så tager jeg en på. Og har du flere magnumskud? Nej. Jeg har smidt alle til dig. Men jeg havde... lige i gassen. Der er spisfang. Ja, så det. Jeg tog... Den er stoppet, du kom herover. Jeg tager bakken her. Okay. Kan du se nogen af dem? Overhovedet ikke. Jeg tænker, de gemmer sig nede i skoven. Også pas på, at der ikke er nogen bagved os, det tror jeg ikke der. Nej, så er det jo fucking... Der er kun 5 tilbage. Vi skal bare om bag de træer her, så er vi i safe zone. Er vi det? Ja. Og så er de for heal. Nå ja, for fanden. Det der tror jeg betyder rimelig meget. Kan du lave en armor, hvis jeg smækker? Ja. Jeg laver en til dig nu. Jeg har heller ikke en selv. Jeg mangler... duct tape. Har du noget duct tape? Nej. Hvor mange hjelme har, eller har du armor? Jeg kan se, de løber derovre. Vi skal bare hugge på det. Ham der er alene, han får en. Skal vi begynde at skyde lidt på dem? Nej, jeg kan bare lade dem kæmpe. De skal alligevel herover, skal de ikke? Jo, det er. Jeg skyder lige efter dem. Jeg er rimelig sikker på, at de skal herover. Jeg løber lige frem til det her træ, fordi så får de ikke. Ja. De skal herover, det er jeg sikker på. Nå, nu er det 2 mod 2. Eller så skal du... Det er din tur til at shine. Vi har ikke min fucking arrows til at klare det her. Ja. Har du set nogen af dem? Nej. Jeg tænker, at de tager high ground. Ja, det var lige lidt tilbage. Hvis de kommer op på bakken, så er jeg sådan rimelig fucked. Jeg løber herovre. Ja. Jeg løber på bakken her. Ja. For at se om jeg kan tage dem, hvis de løber den vej. Ja. Jeg har kigget på skoven. De har set dig. Ja. Hvor er de på? Jeg står godt her. Ved du, hvor de er? Cirka. De er i skoven. Jeg ser det ene her. Der er en i skoven. Jeg er død. Hvor er han henne? Han har 20 liv. 20 liv over til venstre. Over til venstre? Han står bag et lille barktræ. Han croucher, eller du ved, ligger ned. Hvis du hopper derop, hvor jeg er død, så kan du se ham. Han løber efter dig nu. Han kommer op fra bakken af. Ja, det er præcis ham der. Sådan der, super. Good job. 1 mod 1. Ja, igen. Jeg har ligesom prøvet for, synes jeg. Jeg har ikke noget armor. Det er det der er problemet. Han ramte mig godt der. Problemet for ham er jo bare, at han skal over mod mig. Ja. Play the fucking gas. Sådan! Hvad så? Hvad så? Hvad så, man? Get fucked. Hvorfor står der anden plads for mig? Det gør det bare. Jo! Sådan, man. 4 og 3 kills, det er altså okay. Jeg var sikker på, at vi ville tabe, da du døde.
Ej, det var godt, du løb over og tog ham der. Det var fucking godt, fordi han var ude i det åbne. Ja. Han prøvede at pushe dig. Men de brugte Magnum, da det var lang range. Det forstår, altså... Det giver ikke nogen mening. Jeg tror, den er nemmere at ramme med. Altså, den har ikke lige så meget bullet drop på. Ja. Fuck, var det vigtigt. Jeg tror, de har vækket mine forældre. Same.